Goddag, herr professor. Halløjsa. Mit navn, det er professor Superdejlig. Og kom med mig. Jeg har noget meget vigtigt at vise jer. Kom med mig, Gunnar. Kom. Kom her, hurtigere. Okay. Inde bag denne her dør gemmer der sig en meget magisk dyr. Det er meget farligt, så vi skal passe på hele tiden. Du må hellere holde afstand. Men jeg har jo styr på det. Ja, herr Kom, professor. vi smutter ind. Kom med mig. Ja, herr professor. Man kan allerede høre deres vagtritualer med at kaste dåser op i luften. Det er meget farligt dyr. Kom med mig. Okay. Skal jeg holde døren åben, så vi... Man kan se det der. Det er i gang med at hente føde ude fra sin rede. Ja, det er et meget mystisk dyr. Jeg har faktisk aldrig set det før. Men jeg ved nok om det, så... Jeg skal ind og prikke det med et sugerør. Hold hellere afstand. Ja. Bliv stående her. Dumme dyr. Ja, gå. Nej, professor, den angriber. Push ham. Nej. Slem dyr. Nej. Men, så, her har vi en vaskeægte Hypopampus. Den er meget farlig. Så. Gunnar, push ham. Okay, vi holder den på afstand. Nu kan man se, hvor ægget den egentlig er. Close up. Den angriber. Kom tilbage, dyr! Dit rædsel væsen. Kom her. Gunnar, push ham! Hvorfor den er selv, professor? Den er på vej ned. Vi skal gennemstå herfra. Det er meget farligt. Vi må hellere passe meget. Den er der, professor!